Jeg hedder Lars Bang Larsen. Jeg er kurator for Lea Porsagers udstilling Stripped her på Charlottenborg. Leas kunstneriske praksis er en praksis, som er vild i sin attitude og i sin tænkning. Leas kunst har stor appetit på ting, der ligger uden for grænserne for det, som almindeligvis er kunstens område. Lea taler om åndelighed eller sex i samme åndedrag, som hun taler om kvantefysik. Så man kan sige, at ved at Lea tillader sig at flippe ud over videnskabelige indsigter, giver hun videnskaben en krop og en fantasi, eller hun viser, hvordan viden kan være en begærsform. Så i Leas kunst er der en kritisk dialog mellem kunst og videnskab, men hendes kunst inddrager også alternative eller esoteriske former for viden. I Stripped allierer Lea sig med en modtradition i det moderne, som stillede spørgsmål ved fornuftens beherskelse af verden. Det var en modtradition, som undersøgte autoriserede vidensformer, altså videnskab eller filosofi, med kunsten eller med kunstneriske midler. Leas kunst er kunst med en ambition om at udfordre viden, der former vores verden, og gør os til dem, vi er som vidende og som sansende subjekter. Og Leas udfordring af den måde, vi ved på, kan måske gøre os til nogle andre end dem, vi allerede er. Hun er også en kunstner, som fastholder et feministisk perspektiv, selv når det drejer sig om abstrakte størrelser som kvantefysik, så oplever man i hendes udstilling verden eller kosmos igennem en kønnet krop. I Stripped kan man blandt andet se, hvordan hun laver kunst om fænomener, som mennesket ikke kan sanse, nemlig kvanter. Og kvanter er de mindste og adskilte mængder eller enheder, der findes, og det som alt stof er gjort af. Og dem, kvanterne, kan mennesket ikke se, eller sanse, eller mærke, så vi må skabe billeder af dem for at forestille os dem. Og det med at lave billeder eller kalde noget frem for at kunne gestalte det eller forestille sig det, er jo det, som kunstnere gør. Det er det æstetiske ærne. Så man kan sige, at i Stripped, så skaber Lea et møde mellem kunst og videnskab igennem fænomener, der er mere end sanselige, og som ligger imellem det, man kan opleve og det, man kan forestille sig. Lea siger, at hun har en vild idé. Det er, at hun vil skære nogle vingemøllevinger op og fordele dem i udstillingsrummet. Den kommer flere steder fra. Den kommer fra en selvbiografisk anekdote. Noget med, at Lea voksede op på et sted, der ligger lidt på landet, og i baghaven stod der en vindmølle. Den der vindmølle, den gav Lea mareridt som lille. Hun kender vindmøllen. Den er en generator for ustyrlige visioner. Så det er nogle af de her ustyrlige visioner, hun gerne vil have ind i udstillingen. Lea er også i gang med at skrive en kunstnerisk ph.d., som blandt andet handler om, hvad man som billedkunstner kan gøre ved kvantefysik og den del af videnskaben. Det relaterer de her skiveskårne vindmøllevinger sig også til. Igennem en kontroversiel kvantefysisk teori, som handler om, at der skulle findes nogle vinde, der blæser igennem vores univers og andre universer sikkert. Og igennem disse vinde, så kan man spore det, man kalder den mørke materie, universets mørke materie, som er materie, der mangler for, at vi kan få vores teorier om kosmos til at gå op. Og det er en hel del materie, der drejer sig om. Det er omkring en tredjedel af al materie i universet, der mangler eller er væk. Og så har vindmøllen jo traditionelt, altså i kulturhistorien, ikke, været et billede på fantasiens kraft. Fordi det er den her kæmpe genstand, der bliver sat i bevægelse af usynlige kræfter. I dag er den jo et symbol på status quo, så jeg forestiller mig, at det også er det symbol, som Lea ude på at udfordre, og måske at pege på, at vores fantasi eller forestillingsevne er i krise i dag. Jeg hedder Lea Porsager, og jeg er billedkunstner. Jeg er uddannet her på Det Kongelige Danske Kunstakademi og på Stilleskjulet i Frankfurt. Fysikkens verden fortæller os jo, at alt er i bevægelse. Der er ligesom ikke rigtig noget, der er stationært. Vindmøllen er jo et symbol på den her evige omdrejning. I den her sådan, proces med de her vindmøller, der også er nogle dybereliggende problematikker, og noget, vi stadig skal kigge på omkring vores energiforbrug, og i det hele taget
figuren energi altså er bare enormt spændende og enormt sådan potent. Og det er også noget, jeg har beskæftiget mig med i forbindelse med min PhD, hvor at jeg har arbejdet med ophidsede stadier. Og der har jeg været interesseret i den her sådan mærkelige blanding af både det sådan, de fysiske elementer helt ned på sådan partikelniveau, at en partikel kan være sådan excited, så ekspanderer den sådan ligesom i et højere energiniveau. Men det sprog, det findes også inde i den spirituelle verden, altså at man ligesom gerne vil forhøje sin bevidsthed for eksempel. Så det er nogle af de der sådan også sproglige ting, jeg har været interesseret i. Jeg har også været interesseret i ligesom at tale ind i alt det, man ikke nødvendigvis kan se, men som alligevel er noget af det, der definerer vores tilværelse, altså alle de her usynlige kræfter. Der er så meget stof ude i universet, som vi på en måde har underprioriteret at forholde os til, måske fordi vi heller ikke rigtig kan forholde os til det. Og måske er det ligesom der, at vi også skulle prøve at justere vores tanker omkring energi. Altså faktisk, hvis man kigger tilbage på min praksis generelt, så har jeg faktisk været interesseret i sådan selve den der blade-struktur. Men det, som jeg ligesom synes var interessant ved ligesom at skære dem op, det var også, at der kom de her sådan åbninger ind i vindmøllen, som jeg selvfølgelig også kan læse som mere som sådan nogle kønsåbninger. Men altså, jeg tænker allermest mere sådan portal, vibration. Der ligger helt klart også nogle overvejelser for mig i at lade det være netop så nøgen, som det er. Altså, at man bare kommer ind, og der er ganske få ting. Altså, det er ligesom sådan, at det er sådan på kanten mellem sådan ophidselse og sådan udmattelse. Altså, der er også en udmattelse til stede, også selv i de her visionære tanker måske. Ikke? Altså, at de her vindmøller af den størrelse, der ligger her, er ligesom, den er ved at have udtjent sin pligt, og så er der faktisk sådan et leftover materiale, vi ligesom må forholde os til. Og på en eller anden måde, så tænker jeg, at det igen peger tilbage på sådan generelt sådan stillingtagen til, hvad nu? Altså, vi bliver virkelig nødt til at tænke radikalt anderledes. Det var jo radikalt nok at have nogle af de her visioner, der for eksempel var i 60'erne, 70'erne, 80'erne, whatever. Men nu skal der måske noget helt andet til. Måske er det at prøve at tænke mere med de her dark matter winds fra universet. Altså, måske er vi helt derude for faktisk at få løst nogle af de her problemer, som er ret presserende på en eller anden måde.